Hvem skal lede det offentlige i fremtiden? 19.000 danske offentlige ledere er på vej på pension, og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem der skal overtage deres job. Her på Statens Center for Kvalitets og Kompetenceudvikling mener man, at man har i hvert fald en del af svaret på det problem. Hanne Dorthe Sørensen, skal alle de menige medarbejdere nu bare på dyre kurser og blive til superledere af det? Nej, det tror jeg ikke. Det er den løsning, jeg vil pege på, og slet ikke, kan man sige, i den økonomiske ramme, som vi går ind i nu, hvor staten jo også skal være med til at tage ansvaret for, at vi får samfundsøkonomien til at hænge sammen. Det, der er afgørende i forhold til den her problematik omkring ledermangel, er for mig at se, at man på de enkelte arbejdspladser i kompetenceudviklingsstrategien sætter fokus på, jamen, hvordan er det, vi får spottet de medarbejdere, som er potentielle ledertalenter. Hvordan er det, vi får hævet fat i dem, får dem motiveret til at gå ledervejen, og hvordan er det, vi får udviklet de kompetencer. Og det kan jo gøres på rigtig mange måder, og det behøver jo ikke at handle om dyre kurser. Det kan også være det her med, at man tænker i mentorordninger, at man tænker følgeordninger af forskellige typer. Så det er nogle af de redskaber, man kan bruge derude på de enkelte arbejdspladser, med mentorordninger. Kan du komme med flere eksempler på, hvad man kan gøre? Jamen, det handler jo om, at man skaber en bevidsthed hos de potentielle ledere, man ser i sin virksomhed. Og noget andet er jo for eksempel at lave netværksgrupper for førledere, er også et eksempel på en aktivitet, man kan sætte i værk for simpelthen at få skærpet bevidstheden om, at jamen, jeg kunne godt være en, der har kompetencerne til at være leder. Noget andet, jeg vil pege på, det er, at en del af det, vi arbejder med, det er selvevalueringer, hvor man samler en gruppe af ledere og medarbejdere på en arbejdsplads og giver dem muligheden for at kigge op i helikopteren og sige, hvad er det for nogle styrker, vi har som arbejdsplads, men hvor er det også, vi skal ændre os. Og der kan man sige, at i sådan en proces, en selvevalueringsproces, der vil man jo typisk også som ledelse kunne spotte nogle af de medarbejdere, som har evnen til at komme op i helikopteren og se ud over virksomheden med de briller på, og som også har et lederpotentiale. Så det er også en meget konkret ting, jeg vil pege på, man kunne gøre. Du starter selv med at nævne de økonomiske rammer og kompetenceudvikling og kvalitetsudvikling og mentorordninger er måske ikke det, der er allermest fokus på, når man taler om det offentlige Danmark lige for tiden. Det er nedskæringer, det er nulvækst, og det er også deciderede beskærelser af organisationer. Hvor svært er det for dig at trænge igennem med dit budskab lige nu? Jamen, jeg oplever jo, at de ledere og medarbejderrepræsentanter, vi har dialog med, er meget bevidste om, at selvom vi står i et scenarie nu, hvor der bliver færre hænder, og hvor der bliver nogle økonomiske rammer, som ser anderledes ud end dem, vi har været vant til, at så er det vigtigt ikke at lukke ned for hele udviklingstankegangen. Fordi det er udviklingen, der skal bringe os igennem de udfordringer, vi står med. Det vil kræve en grundlæggende innovation, en grundlæggende anden måde at arbejde på i staten. Og der nytter det altså ikke noget, at vi stiller os hen og siger, jamen så kan vi ikke bruge nogen ressourcer på udvikling. Men det er klart, at der vil være en øget bevidsthed om, hvad er det for typer af udviklingsaktiviteter, som giver den størst mulige effekt. Og der ser vi da også en klar opgave fra vores side i forhold til at kunne pege på, jamen, hvad er det for nogle læringsformer, som vi ved i forhold til den investering, de kræver, giver det største afkast på den enkelte arbejdsplads. Så det handler om i højere grad at kunne måle og veje, hvad får man egentlig ud af den her udvikling, også fra jeres side af udviklingen nogle redskaber til det? Jamen altså man kan sige, ikke kun måle og veje, fordi det der med at måle og veje, uden at have nogen idé om, hvordan det er, man skaber en effekt, det er jo sådan en lidt gold øvelse. Så i virkeligheden vil jeg helst sige, at det handler om at have en bevidsthed om, hvordan man skaber den størst mulige effekt og overførsel af de trænings- og udviklingsaktiviteter til en dagligdags praksis. Og hvis jeg skal give dig et konkret eksempel, så det her med, at når man tænker en udvikling af nye service og produkter i den offentlige sektor, så har man traditionelt adskilt det meget klart fra en kompetenceudvikling. Og hvad jeg tror, noget af det, vi kommer til at se fremover, det er, at når man går ind og laver nye serviceydelser, at man så inkluderer det her med at træne medarbejderne til at kunne levere serviceydelser på en ny måde i selve projekterne. Og derved skaber man jo også en overførsel, som er langt mere konkret og langt mere målbar her nu. Du taler om at skabe en bevidsthed, men hele det her problem med ledermangel og behov for et kompetenceløft er jo ikke nogen ny diskussion. Det har været diskuteret i mange år, at det her det er noget, der er presserende behov for. I har eksisteret i 10 år. Hvorfor har I ikke løst det endnu? Altså jeg vil sige det på den måde, at nu er i det store perspektiv, så er 10 år jo ikke specielt lang tid til at løse en udfordring af det omfang, som vi står med lige nu. Og jeg håber på, at vi får chancen igennem de næste 10 år til at hjælpe med at stille skarpt på, hvad det er, der skal gøres.
Jeg tænker, at noget af det, som vi jo er sat i verden for, det er for at understøtte den dialog, der skal være mellem ledelse og medarbejdere på den enkelte arbejdsplads. Og der tror jeg også, at det er her, at nøglen i virkeligheden ligger. At det er ikke noget, man enten som ledelse selv eller som medarbejder selv vil kunne løse. Det kræver simpelthen et samarbejde og en dialog på den enkelte arbejdsplads for at komme ud af de problematikker, som du skitserer der. Hvis du skal pege på, at der er selvfølgelig mange mindre knapper, der skal drejes på i hele systemet for at løfte det her. Men hvis du skal dreje på den vigtigste knap, set fra jeres side af bordet, der skal drejes på for at løfte kompetencerne, imødekomme ledermanglen og i det hele taget løfte den offentlige sektors medarbejdere ind i fremtiden. Hvad er det så for en knap? Jamen, den vigtigste knap for mig at se, det er det her med, at vi bliver meget, meget klare på, jamen, hvad er det for en forskel, vi skal gøre i den enkelte organisation? Hvad er det, vi er sat i verden for? Og derefter siger, jamen givet det, vi er sat i verden for, hvad er det så for nogle kompetencer, det kræver? Og så skaber fokus på det, og ikke kompetenceudvikler i alle mulige retninger, men får et strategisk fokus på, at det er de her områder, de her 3 områder, der er de vigtigste for os at kompetenceudvikle indenfor. Fordi det kan være den retning, det kan være den strategiske dybde, som mangler, og som gør, at man ikke får det nødvendige afkast af den investering, man gør i sin kompetenceudvikling. Tusind tak, Hanne Dorthe Sørensen. Velkommen.